Inden vi hopper helt ind i den her video, så synes jeg bare lige, vi skal starte ud med at uddele en klapsalve. Ja, altså, jeg ved ikke helt hvorfor, men nu går vi med det. Og med det, mine damer og herrer, så er det tid til, at jeg i dag, som I kan se på titlen, selvfølgelig skal have en kæmpe pack opening. 13.000 FIFA points. Fordi jeg åbenbart er mega hyggelig. Jeg sidder disser FIFA points hele tiden og siger, åh, lad være at købe det. Og hvad gør jeg så? Jeg køber det selv. Ja, det er lidt åndssvagt, men som I kan se, 13.000 points. Jeg tænkte, det er bare lang tid siden, jeg gjorde det. Og jeg føler også bare gerne, at jeg vil have nogle spillere igen i min klub, fordi jeg vil jo tør for spillerne eller SBC'er. Og jeg mangler bare noget content at lave. Jeg føler bare, at det kunne give sådan lige boost det her. Så det er egentlig ikke så meget bare for pack-åbningens skyld, det er også bare for mine fremtidige videoers skyld, altså for kanalens skyld. Så ja, jeg har lige nogle, ja, fuck dem her, det er fuldstændig ligegyldigt. Men faktum er i hvert fald, vi har lige 13.000 points, vi skal åbne. Der er nogle promo packs, 10 af de her 25k packs, så vi åbner selvfølgelig lige alle sammen af dem først og fremmest, og så kører vi selvfølgelig bare med 7,5k pakker for resten. Og så tænker vi alle sammen nok sikkert, jamen Kraus, hvordan har du fået 13.000 FIFA points? Du har vel bare købt dem gennem Storm direkte til fuld pris? Og det er der, jeg siger, nej, det har jeg nemlig ikke. Jeg har i stedet købt dem gennem Eneba.com, som selvfølgelig også er dagens sponsor til videoen her. I som I ved, så har jeg samarbejdet med dem, og det fortsætter vi altså med, fordi mine damer og herrer, lige nu i den her måned her, jamen hvad sker der? Der er selvfølgelig Black Friday inden længe, og derfor kører de faktisk med allerede nu en masse forskellige tilbud. Der er så meget at vælge imellem her, og det er ikke engang, altså ikke fordi jeg bliver betalt specifikt for at skulle sige de ting, jeg siger her. Selvfølgelig sponsorerer de i min kanal, men jeg sidder selv og kigger det igen og tænker, hold da kæft, der er mange fede spil, der er altså til PlayStation, til Xbox, til PC, you name it, og som sagt, hvis I søger PSN gift cards, og alt muligt lignende, så har de det også til jer. I kan se nogle af procenterne, 8%, 10%, 12% hernede og sådan noget. Der er nogle steder, hvor man kan spare helt op til 95%, hvis man finder de rigtige deals. Fuldstændig vanvittigt. Og for at komme lidt ind på det der med PSN gift cards, jamen som jeg siger, jeg har ikke betalt den fulde pris gennem PlayStation Store. Jeg har været herinde i stedet for, og jeg har købt to af de her 400 kroner, som normalt ville koste, ja, sjov nok, 800 kroner. Jeg gav i stedet for kun 700 kroner, fordi jeg købte det gennem Eneba. Og igen, det er ikke fordi, jeg er blevet fortalt, at jeg skulle sige det her. Jeg prøvede det bare lige selv inden, købte de her to. Det gik seriøst sådan der, så jeg havde koderne med det samme. Der var ikke nogen problemer med, at jeg indtastede den, og det hele fungerede. Det var faktisk sindssygt lækkert. Overraskende lækkert. Så jeg kan selvfølgelig anbefale dem, sjovt nok, fordi de sponsorerer videoen, men faktisk også fordi jeg sådan helt oprigtigt synes, det er en virkelig, virkelig fed service. Ikke nok med det, så kan jeg også her ved checkouten indtaste min kode KrauseFIFA, og så får I 3% rabat. Og jeg blev ved med at nævne det, og der er åbenbart folk, der bliver ved med at lave sjov med i kommentarfeltet. Nej, 3% er ikke meget. Det er selvfølgelig en lille del, når jeg er okay, men det er ikke så meget det handler om, det er mere det med, at I sparer en lille smule penge. Okay, fint nok, jo mere jeg køber, jo mere sparer I selvfølgelig. Men også det med, at I støtter faktisk mig personligt. Hver gang min rabatkode bliver brugt, så ser de det inde hos Eneba, og så ser de ligesom, at de får noget ud af at sponsorere mig. De får noget ud af samarbejdet, så det er mest af alt egentlig bare for, at I støtter mig. Og det er faktisk, hvad kan man sige, lidt en gratis måde at støtte mig på, eller hvad man skal sige. Så ja, hvis I gør det, så sætter jeg utrolig stor pris på, hvis I bruger koden. Så jeg har som altid kæmpe stort tak til Eneba for at sponsorere videoen selvfølgelig. Husk at tjekke dem ud, der er link i beskrivelsen. Husk at bruge min rabatkode, hvis I gør, så er I nogle kæmpe legender. Og så er der også ikke så meget andet at sige, end lad os da bare komme i gang med pack-openingen. Så vi starter ud som sagt her. Det her, det er, jeg kan ikke engang huske, hvad jeg sidste åbnede sådan pakker for coins eller points ud over sådan lige starten. Vi starter ud med, jeg tror det var en inform, det bort i stedet for. Og vi starter ud med Canales, er det simpelthen faktisk low-key, virkelig, virkelig godt kort. Kan anbefales, hvis I mangler en eller anden cheap midtbanespiller fra den spanske liga derude, så kan jeg anbefale ham, men jeg kan dog ikke anbefale, at EA bliver ved med at give os de her pakker her, fordi det var ikke så forfærdeligt godt. Igen, lad os håbe, at vi kan steppe det op med den næste. Som sagt, der er kun 10 af dem, så det gør selvfølgelig også, at vi kommer til at flyve lidt hurtigt igennem pointsen her til at starte med. Lad os se, hvad den næste byder på. Ingen gang et bort. Nice. Oh hey, vi fik en inform. Let's go. Big up Duda. Duda, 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 Duda. Jeg ved ikke, hvilken melodi det der var, men ja, jeg bliver sikkert copyright-claimet af en random pakistansk firma, der har lavet den der sang for sådan 40 år siden, og hævder, at nu skal de have alle mine penge på den her video, så her er det nice. Okay, hvad tager vi her? Vi tager et board, okay? Og det bliver, jeg skulle lige så sige, at det var Koulibaly, men jeg ved ikke engang, om ham og Matip faktisk er fra det samme land. Om det er sådan der Cameroon, Senegal, hvordan det lige fungerer. Jeg kan faktisk ikke rigtig huske det, så bare glem
alt om det, men Matip, nej, heller ikke sådan noget. Noget af det helt store. Jeg skulle gerne, altså, det er sådan lang tid, jeg føler, at jeg pakker noget sådan virkelig sådan ultra, ultra godt. Jeg gad godt, der bare et eller andet, bare sådan et eller andet, sådan man kunne blive virkelig, virkelig hype over. Sådan få en eller anden rigtig god reaction til. Det kommer ikke lige her, i hvert fald. Det sker ikke her. Jeg tror, det er sådan femte gang, jeg har pakket syle. Det er sådan fem gange for mange. Lad os se den her. Ja tak! Ja tak! Let's go! Vi tager numbers up spiller, og det bliver Dembélé. Ved du hvad? Vi tager det fandme. Det er så vigtigt. Det var det, jeg sagde. Et eller andet bare sådan. Ikke fordi det er det mest hype kort, men bare det der med, at der er et eller andet. Vi pakker simpelthen en af de nye promo cards. Jeg er så stor fan af det her. Og det er faktisk et ret godt kort. Faktisk et virkelig, virkelig godt kort. Decent pace, god fysik. Han kan afslutte. Han kan drible. Bare 750-50 hjernet. Og heller ikke ligesom den største liga, så... Okay, det er den franske liga, men alligevel, ja, nej, han går ikke rigtig, for det er lidt trist, men okay, kortet er godt. Kunne lige før, man skulle være sjovt, hvis man kunne prøve det måske at bruge det på et eller andet tidspunkt, men så fik vi også en 4-fish-rated Silva. Ui, vi tager et board kun igen, okay. Det er Schultz kun det, ja, okay, fint nok. Går han ud, så igen, markedet er så crashed, at sådan normalt vil man tænke, 3-fish-rated kun det, en af de bedste center, eller mest OP center bikes i spillet, men altså, går han ud for... 3K, oh my days. Vi har forsøgt nu kun en tilbage af de her premium spiller guldpakker. Skal vi her det sige, det har ikke været det har været virkelig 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 landet. Vi får Ben Chilwell til at lukke bag på. Ja, nej. Nå, men så er det jo faktisk bare åbnet 7,5K packs for resten, så ja, det skal nok blive sjovt. Det kommer til at tage noget tid. Lad os lige starte ud med den her smooth kicks pakke her. Lol. Hey. Ja. Vi tager en inform i smooth kicks pakken. Det er profit. Vi kan kviksælge ham for mere. 2000 years later. Hey, endelig noget. Ja, tak. Og det, ved du hvad, en inform walkout. Emiliano Martinez, hold da kæft. Jeg vidste ikke engang, han var i inform. Jeg har faktisk ikke engang set, hvilket Team of the Week der er. Det burde jeg faktisk lige kunne tjekke. Jeg aner ikke, hvem der er i Team of the Week. Men nice. Jeg siger, jeg skulle faktisk, jeg sagde til mig selv, efter den her pack, så ville jeg sådan lave en lille update, fordi jeg har virkelig ikke fået noget i lang tid, så der har ikke været noget at kommentere på overhovedet. Det her, det var da i hvert fald noget, der var sådan ved at forandre lidt i vejret over, men selv det er så... Wow, way! Nå, for... der var lige Boots 67, og jeg sagde, ja, tjek, og så stod jeg siden til 20K. Ja, han går det for, han er mest ikke discard. Så jeg, yes, det er sådan okay, men hvad der er, ja, okay, det er fint, der var et eller andet der, det er okay, inform workout, det kan jeg også noget. Hey, vi tager en workout! Ja, tak! Hvad får vi? Vi tager Thomas Müller. Det er nok den værste walkout, man kan få. Men ved du hvad? Vi tager det. Ja tak. Det er altså to okay pose på tre pakker nu. Jeg kunne bare... Det var sjovt, fordi sådan normalt, når det... Altså, det var sådan en kameravinkel, sådan drejet skævt ind. Det har jeg faktisk aldrig set før. Så nice. Det gjorde bare hype fra starten af, at der bare var sådan en helt anden kameravinkel. Sådan et wow, what the fuck, hvor kom det fra? Thomas Müller simpelthen. Let's go. Han går for... Og for sådan, ja, 17-18K. Ja. Det kan jeg et eller andet. Nå, vi er desværre tilbage ved, at der er blevet åbnet en del packs, og der er ikke kommet absolut noget som helst. Så I kender rutinen. Vi laver en nosepack. Det er altid det, man laver, når man ikke rigtig ved sådan, hvad man ellers skal, fordi det går så dårligt. Så ja, lad os give det et skud. Lad os se, hvad vi får. Giv os den nosepack. Oh lol. Jeg troede lige det var Walker der var alt. Jeg vil lige have tænkt, hvis der er et eller andet der, så havde jeg åbnet resten af min bakke sådan. Det kan jeg lige godt sige, hvis jeg havde fået en Walker der, men det var så, var der et board. Så der var der et eller andet der lige fik adrenalin der blive sådan. Ja, man markede lige, man led lidt, I ved, sådan. Ja. Ja, nej, ikke rigtigt. Okay, så med den her. Vi lever livet farligt nu. Discard pack. Ligegyldigt hvad, i den her, jeg får i den her pack, så skal den discardes. Let's go. Lad os se, hvad det bliver til. Åh, du ikke think. Oh my god, jeg troede lige til kun, det var en walkout. Jeg har troet seriøst lige til kun, det var en walkout. Fordi det lignede lidt kamera, men den kom skævt ind igen, og så kom der sjovt, at de der flares op. Jeg tænkte, hold nu kæft. Så var det bare... Bare et board og en jæger. Går de overhovedet egentlig for noget, de der jæger? Den er extinct. Så, okay. Det var faktisk virkelig nice at skulle discard. 5K lige der. Ja, det er fantastisk.
Men vi... Ja, det er sådan, det er. Fantastisk. Men okay, vi tager endnu en. Hvad siger vi for i den her? Og så... Ja, det kunne ikke have været min diskard. Nej, det kunne det da ikke have været min diskard. Come on, man. Fuck sake. Det er så typisk. Øj, vi tager et board. Eller ikke et board, vi tager et walkout igen. No way, jeg troede lige... Oh my god, da der kom Hollands frem. Jeg troede lige, det var... Van Dijk. Nice, jeg var lige ved. Jeg var lige ved at gå magt der. Lige ved at lave en lille kræmer nede i buksen. Det var så De Jong, som stadig burde gå for sådan... Han går ikke for så meget, jeg troede. Jeg tænkte sådan måske 60-70k, han går for 20k. Okay... Man kan ikke rigtig, man kan ikke engang blive hype over noget, du får længere, fordi det hele er bare... Ja, det er sådan 15-20k max, som ja, okay. Men ved du hvad, vi tager det stadigvæk. Det var sådan lidt, der jeg efterspurgte igen. Bare et eller andet, man lige sådan kunne sige, vi fik et eller andet godt. Og okay, bort. Dog ikke, hvor godt. Dammit. Hvad tager vi? Vi tager Gündogan. 85 rated, jeg kalder Gündogan. Okay, det var faktisk ikke dårligt. Eller altså jo, fordi han går ikke for noget som helst, sikkert. Men altså, det er et på. Det der på, det er det der, altså. Ui! Ja tak! Numbers up! Og vi får... Ja, okay. Ja. Det var ikke sådan, det mest hype, kan man sige, men... ja. Vi tager det, det er ikke decent, altså, hey. Det er et promo card, der går for... Han går for discard, han går simpelthen for discard. Vi kan literally bare discard ham. Der var lidt kort til 10,5k. Det var godt nok ærgerligt. Nå, vi er forskelligt på det punkt nu, hvor der kun er... Ja, vi kan åbne 10 mere af de her 150 FIFA Points packs, eller 7,5k packs. Ja, jeg vil sige, det ville være en lille smule nederen, hvis vi sådan ikke lige kunne slutte af, bare lige sådan på en lille, lige den allersidste lige prikken over i det. Fordi overordnet set, så har det faktisk været... Altså, vi har virkelig fået en masse decent ting i løbet af den her pack-opening her. Igen kun bort. Og bliver det... Hvem bliver det? Ej, Marco Reus, ja da, legenden ham selv. Kan man lige... Vi pækker dig, kan man? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Okay, fint nok. Jeg prøvede. Det var nemmere back in the days, hvor det hed Legend. Jeg pækkede en legende. Det kan du jo godt sige. Han er en legende. Han er Dortmund-legende. Selvfølgelig er han da det. Er det Icon? Det ved jeg ikke. Det er sådan lidt... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det. Den kan man ikke rigtig dreje ind på samme måde, desværre. Jeg prøvede, men... Ja, noget jeg skal mig prøve på, det er lige at give os et eller andet godt i de sidste packs. Never mind. Nej, det gider det ikke. Og med det, så har vi altså officielt nu den aller sidste pakke. Lad os åbne den. Og lad os se, om I vælger at give os et eller andet her til sidst. Ja, okay. Bare glem det. Og med det, mine damer og herrer, så kom vi altså igennem hele pack-openingen. Og som I kan se, vi pakkede faktisk hele tre walkouts. En af dem var den inform walkout, rimelig decent. Pakkede Dembélé, det her nye numbers up. Promo, vi pakkede sådan en anden promo card, så vi bare kunne kviksælge. Vi pakkede, var det en enkelt inform, eller var der to informs? Jeg tror, der var to informs også. Så, altså, jeg vil sige overordnet set, tage betragtning af, at jeg normalt er meget kritisk over for 4 points. Jeg altid synes, det er en scam. Honestly, jeg tror, det har været en af de bedste pack-openings, jeg nogensinde har lavet, hvis ikke den bedste. Bare på grund af, sådan, at der har været så meget, trods alt, i løbet af packs. Så ja, altså, det kunne være bedre, men det kunne faktisk også have været meget, meget værre. Specielt efter sådan, de første pakker, er sådan lidt, okay, jeg får ikke noget helt af pack-openings. Så ender man lige op med det her, det, ved du hvad, det er sgu okay. Og med det, mine damer og herrer, så var det så det for den her pack-opening her. Det var skide sjovt. Det er altså sjovt at åbne packs. Det er bare ikke sjovt, det skal koste så skide mange penge, men det er så hvad det er. Men derfor er det nemlig godt, at I kan bruge Eneba, som sagt. Husk at tjekke dem ud. Link ned i beskrivelsen. Husk at bruge min rabatkode. I støtter også mig direkte ved det. Så ja, andet altså, jeg kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så meget sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe til vi ser mere. Og vi ses!